Programmet præsenteres af Oddset. Junker, hvad betyder lokalt derby mod Randers for dig? Jamen, det er selvfølgelig nogle store kampe, derbysene, og man ser lidt ekstra frem til dem, og man ved, at der kommer mange mennesker på stadion, og der er en stor mediedækning omkring det, så det er utroligt spændende. Jamen, det betyder selvfølgelig meget. Det er lidt ekstra lir. Og som en stor sportsdirektør for et cykelhold engang har ramt fuldstændig på kornet, så skal de satanæmme have nogen på nakken. Musti, what means derby against Randers for you? Yeah, derby match is always a special match, you know. It's for the fans, of course. You know, we hope that Sunday comes a lot of fans, and it's a big match, you know, against my former club, and I hope we can get the 3 points and give the fans a great Sunday night. Jamen det, nu har jeg været i klubben i et år, og så ved jeg, hvor meget det betyder for klubben og for menneskene her i år, så det betyder selvfølgelig en hel del. Jeg håber, der kommer mange mennesker på stadion, og selvfølgelig så gør vi alt for at vinde. Hvorfor er Aarhus en klart federe by end Randers? Jamen, der er langt mere gang i Aarhus, og der er større dækning og langt flere fans, og det håber jeg også, de beviser på søndag, at de kan give meget mere gas end Randers-tilhængerne. Jamen, det har faktisk ikke været så meget i Randers, men altså, det er, jeg synes, Randers er kendt for, det er deres regnskov og Mokaj. Der er lidt mere her i Aarhus, så ja, jeg er glad for, at jeg bor i Aarhus. Hvorfor er Aarhus en klart federe by end Randers? Nå, den er jo markant større og markant pænere, så det er... Og så er der selvfølgelig AGF, så det er et par gode ting, der tæller for. Det er den, fordi jeg tror helt ærligt, jeg kan ikke sige noget. Jeg kender ikke noget fra Randers. Jeg ved ikke, om de har noget, som er værd at tage ud og se. Det tror jeg faktisk ikke. Så det må være det helt simple svar.